Hej, velkommen til designkonstruktion i 3D-CAD. Vi skal kigge lidt på noget designaccelerator og noget akseldel. Og hvordan man bruger designaccelerator til at lave det i. Det man starter med, det er at lave en assembly. Og det er en assembly, der skal være gemt. Hvis man ikke gemmer sin assembly, så kan den ikke. Så jeg gemmer den lige og starter med at kalde den et eller andet ny shaft. Kalder den jo bare bagved. Så går I heroppe under design. Så er der en masse ting her, hvor I så trykker shaft på. Og der får jeg en aksel frem. Sletter jeg lige, hvad der er. Det i midten. Det bestemmer udformningen på jeres aksel. Om det skal være en cylinder. Om det skal være en cone. Eller om det skal være en polygon. Umiddelbart starter vi bare med en cylinder. Den ude til venstre, den bestemmer, hvad det er for en feature, der er herude til venstre på den. Vi tager en lock nut. Altså en lotus split. Der skal noget gevind på. Og her kan man ændre. I kan se alle målene. De står her. B, breddemål, dybdemål, T der, L, længdemålen af den her grove. Så det her mål her. Og alt det er angivet her. Og så hele sektionslængden. Section length 35, det er fint. Og her angiver man, hvad der skal være på den anden side. Så herover. Så er vi til for en til. Så trykker jeg bare på den næste. Kan man trykke på her, så jeg ændrer størrelse på den. Jeg ændrer den om til 35. Og så bliver den her også tilgængelig. Går vi lige op på den igen. Se, den bliver highlighted. Når man klikker her, så er fillet. Så kommer der en fillet herinde. Og radius 2, det er vist fint. Men jeg vil også gerne godt have en kamp for her. Så den sætter jeg lige på der. Kom der. Så tror jeg skal have en cone på. En cone, den vil låse sig her til de dele, der er ligesom hæftet ved den. Nu lægger jeg lige en bagved også. Så er de ligesom låst. Jeg kan ikke ændre den. Den følger de her dele. Men hvis jeg låser dem op her, så kan jeg manuelt gå ind og override dem. Det skal så ikke være samme størrelse. Sådan før. Så kan jeg gå ind og override dem. Og tvinge den ud i størrelser, den ikke ellers ville have valgt. Og igen gælder det samme her, at herude kan jeg vælge feature på den her side, og herude kan jeg vælge feature på den anden side. Jeg giver den lige en ordentlig kamp for der. På 2. Sådan, og den her giver vi også lige en lock nut og noget gevind i den ene ende. Det er fint. Så spørger den, om den skal ændre den. Ja. Om den skal oprette filerne i M-filen og i PT-filen. Så man okay, venter på den på startet. Placerer sin nye akse. Og så er den der. Hvis man nu vil ændre i den, i sin akse, så højreklikker man bare på den herovre, og så edit using design accelerator. Så vi begynder at ændre alle de ting, vi har lavet. Vi kan slette dem. Vi kan ændre dem. Det er det samme, når vi klikker her. Her under calculation, så kan man gå ind og se en masse beregninger på sin akse.
under graf kan man også gå ind og se en masse beregninger. Overklipningskraft og bøjningskraft. Alt sådan noget. Godt, det var det. Det var at bruge Designaccelerator til at lave en akse med.